torsdag den 16. januar inviterede Sund Greve Midtby til idédag i Grevecentret. Borgere fra Greve Kommune kunne her komme med idéer til, hvad det offentlige rum omkring stisystemerne i Greve Midtby kunne bruges til. Også jeg tænker, hvorfor vi har ikke rumplads for familiegrunge. Hvor længe har det her været undervejs? Det sidste, i hvert fald halve år, har vi planlagt det. Vi startede jo med at få organiseret os selv inde på Rådhuset i de forskellige centre, for at hente folk ind fra sundhedsområdet og fra kulturområdet og fra teknisk område, hvor jeg kommer fra, for at vi kunne se på, hvordan kunne vi gøre det her, så det giver mening, når vi kommer uden for Rådhuset. Vi vil gerne i dialog med borgerne og sørge for at hjælpe borgerne til at tale med borgerne om, hvad er sundhed, og hvordan kan man bruge byrummet til at fremme sundhed. Vi har brug for, at borgerne også taler med hinanden og siger, at vi vil gerne have en løbebane, og vi vil gerne sørge for at bruge den, eller holde den ved lige, eller aftale, at vi spiller bold her om lørdagen. Det er sådan den dialog, vi godt vil skabe. Det er meget en formidling og meget det her med at hjælpe, altså at understøtte og fremme, at borgerne får talt med hinanden og får kvalificeret de her idéer, når frem til, hvad vil de gerne. Og så har vi selvfølgelig også en proces, hvor politikerne, vi har jo et helt byråd med borgere i, om man så må sige, så der er jo borgere på mange steder. Så politikerne er også med inde i forhold til at prioritere, hvad bruger vi så pengene til. Fordi noget af det her vil jo koste penge, så vi skal også ud og søge penge. Og det er vi jo hele tiden i forhold til, når vi får nye spændende idéer. Så går vi rundt til forskellige fonde, og jo mere præcis en idé vi har, jo bedre kan vi sørge for, at vi får skaffet nogle penge, der kan medfinansiere det, vi selv har på vores eget budget. Det går faktisk rigtig godt. Folk vil meget gerne gøre det helhedsorienteret. Alle er glade for, at man ikke behøver at sidde nede i sin egen lille kasse og kun tænke på den. På trods af det dårlige vejr, var mange borgere dukket op for enten at høre mere om Sund Greve Midtby, eller for at give sin mening til kende. Da jeg vidste, at der kom en cykelsti her, så har jeg jo ikke lagt mit hus på den måde. Derfor er den, der kommer bagefter, må tage hensyn til det. Du har en lille bekymring? Ja, jeg har en lille bekymring. Da vi byggede i sin tid på Hastings Allé, på bagsiden af Hastings Allé, var der en frugtplantage, og så var der en diskussion med kommunen om, dengang man skulle lave en skole og fodboldsbane, at vi eventuelt kunne blive generet af de aktiviteter. Har du en fornemmelse af, at du bliver hørt, når du kommer med din bekymring? Det har jeg i allerhøjst grad. Det må jeg sige. Der blev taget hånd om det, hvad jeg fik at vide, at jeg skulle skrive og så videre. Det vi gerne vil er at få folk til at se, hvad der kan lade sig gøre, ikke? Ja. Og spørge sig selv, det her område her, hvad kan vi bruge det til, som vi kan få det bedre af på alle mulige måder. Denne her dag her er jo kun en del af en længere proces, ikke? Altså fordi det er sådan, at man kan jo allerede nu bidrage med sine idéer på vores blog, som hedder sundgrevemidtby.dk. Der beder vi folk om at skrive deres idéer, og vi beder folk om at kommentere på hinandens idéer. Sund Greve Midtby havde denne eftermiddag sørget for masser af oplevelsesmuligheder for Greves borgere. Det var en kold oplevelse for de stakkels parkourfolk. Men indenfor på plejecentret var der dejligt varmt. Vi blev budt på en kop te og en god historie. Nej, de eksproprierede til institution. Det var forfra og væk. Det var næste måde, de kunne få væk, var, han er jo boet der selv. Og der boede de i Ishøj, og der kunne min far stå dernede og se, at gården brændte. Så byggede de den ny over på den anden side af vejen, der løb. Så egentlig var det slet ikke så gammel, eller hvad? Nej, de fik det fra hvor var det synd, var? Og det er det så, men altså, fordi min far har haft det i så mange år, så udstykker han det selv. Vi har mulighed for at åbne dørene op og vise, hvad der sker på et plejecenter i hverdagen. Altså, at der er masser af liv og aktivitet. Og frem for at man bare går forbi ude på stierne, kan man jo lige komme ind og kigge og se, hvad det er. Og der synes vi, det her det
var lige muligheden for at være med i det. Man er velkommen til at træde ind ad døren og ligesom komme ind og snakke med nogen, der er herinde, finde ud af, hvad der foregår, købe sig en kop kaffe i caféen og ligesom se, vi gør meget ud af at åbne dørene, sådan så vi bliver en del af livet, der foregår. Og vores beboere elsker jo også, at der sker nogle ting her i caféen, og det gør der. Der er rigtig meget liv og aktivitet her. Ja. Og det, at der er noget liv, og man er en del af samfundet stadigvæk, selvom man bor på et plejecenter, det vil man enormt gerne jo. Vi har jo frivillige, der kommer, rigtig mange frivillige, der kommer her også, der kommer hver dag. De kommer også ind og lige sidder lidt og snakker med vores beboere. Og det er stadig at få den kontakt med det, der sker udenfor. Det er jo rigtig rart som beboere, så de får rigtig meget ud af det. Tilbage i Grevecentret havde Sund Greve Midtby sørget for masser af underholdning. Det blev alt i alt en stor succes for Sund Greve Midtby, og vi efterlader jer med billeder og indtryk for resten af dagen. For mere information, gå ind på sundgrevemidtby.dk.